Hej så folkens, og velkommen til. Mit navn er DG, og velkommen tilbage til endnu et fantastisk afsnit herinde fra Superland. Vi skal i gang, og vi skal prøve at se, om vi kan komme ud og tilbage til den blå landsby, som egentlig var vores prioritet sidste gang. Vi har fået adgang til at kunne glide op af metal her. Vi skal bare lige have aktiveret den, så kan vi simpelthen glide op af det her. Det er virkelig, virkelig nice. Det er så lækkert det her. Så kan man lige døbe rundt herop. Ja, ja. Kan I mærke det? Det er sgu rart. Det er det altså. Så har vi altså også et eller andet herovre. Muligvis kan vi komme op her og se, hvad der eventuelt gemmer sig heroppe på den her. Vi skal se, hvad har vi her? Vi har et eller andet hernede. Hvad er det? Vi har et håndtag her. Hvad er det for en håndtag? Den giver simpelthen gas på den der. Okay. Kan vi komme over til den, eventuelt? Kan vi komme igennem? Det kunne vi! Yes! Var nice! Så er vi her, var det ikke hernede, vi kom fra i sin tid? Vi skal jo helt tilbage til stort set starten, fordi der er jo nærmest... det er jo nærmest derude, hvor vores... vores portal til et andet område er her. Der er lige nogle mønter der, vi kan komme op og hente. Kan vi komme op den? Ja, det kan vi godt. Hopper lige på den her igen her. Så skal vi bare lige op på den anden side her. There we go. Sådan der. Men ikke der er noget... kunne det godt ligne, der var noget hemmeligt kiste, halløj, her om et eller andet sted, der er? Nej, det ser sgu ikke sådan ud. Okay, bedre. Never mind, man. Ja, kom nu. Okay, det kan vi ikke. Vi tager lige den lange vej. Sådan er det. Sådan er det. Sådan er det. Vi aktiverer lige den der. Så kan de der skeletter dernede, de kan bare holde sig dernede. Vi skal lige op her. There we go. Vi skal lige lande. Vi skal lige lande. Sådan der, sådan der. Ja, ja, ja. Smukt, mand. Ja, se, så var der lige sådan en dernede. Vi skal også lige bare se en dernede, kan jeg se, men det er også lige meget. Så er vi herude. Hvad var det? Det var bare min ting, der ramte der. Vi skal jo ned igen her. Og vi har den blå port herovre, så hvis vi lige hopper ned stille og roligt her. Bare i easy. There we go. Så tager vi også lige turen herover, fordi så kan vi have få afleveret den her nemlig. Og sige, at jobs well done. Nu har vi gjort det. Lad os se her. Get the McMuffin from the purple crystal. Okay, hvor er den purple crystal, det her? Hvordan kommer vi igennem det her? Det kunne jeg godt lige tænke mig at vide. Kan vi... ja, vi tager den sgu da bare lige over her, mand. Hvor er det nice. Yes, sir. Sådan der. Og så har vi den åben der. Og så er der lige sådan en dude dernede, vi skal have taget ud der. Sådan der. Hvad siger det? Before you face a rattle hack, maybe first find enough upgrades. Er det måske meget godt? Hvad var det, han hed? Rattle hack. Hvem er det? Det kunne jeg godt lige tænke mig at vide. Er det sådan en chef-agtig, eller en boss fight, eller noget her? I've seen Rattlehack somewhere over there. Don't face him unprepared. Okay. Det vil jeg så lade være med. Så har vi noget upgrade her. Hvad gør den her? Den tænder den der. Og jeg kan næsten forestille mig, at vi skal fjerne den der lige meget lade. Så nu gør vi da lige hurtigt der. Den tænder den. Og hvad gør den her? Den aktiverer et eller andet herop. Og... er der mere, den gør her? Hvad er det, den gør? Den åbner den der, og så kører den op der. Og hvad har vi mere? Vi har noget derovre, der også aktiverer. Det er sådan en jump pad ting. Og hvad er der ellers her? Så er der... den kører op der. Kan vi komme op den her vej, eller... på en eller anden sneaky måde komme videre den vej? Hvad er det her? Hvad er der herinde? Der er der lige sådan en her. Vi skal lige op her og kigge. Vi skal... jeg skal lige op og lure her. Nice. Yes. Så kan vi lige hapse den her. Få den der til at stå der. Sådan der. Oh my god, mand.
Holy damn! Okay, så fik vi aktiveret den der, ved at trykke på den, og hvad gjorde den der? Den åbnede den der. Okay, det er sådan noget, hvad gør den der? Den aktiverer den der. Og den der, er det fordi vi skal skyde på den? Er det? Prøv lige her, guys. Er det meningen, vi skal skyde på den her? Så er det sådan en tidsting. Skal vi se, hvis den rammer der. Kører den der. Og det er den, vi skal aktivere dernede, okay. Det er bare sådan en simpel tidspuzzle her. Så skulle den meget gerne være aktiveret, der er den også. Så hopper vi herop igen. Og så skal vi bare lige have ramt den der ordentligt her. Så se, hvor lang tid går der før den aktiverer. Okay, den er rimelig hurtig. There we go, there we go. Oh, vi fik en chest, guys. Vi fik en chest. Hvad er det her? Money, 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 money. Money, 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 money. Oh, yes. Give me the money. Okay, det var simpelthen der puzzle, okay. Det var jo ikke lige, hvad jeg havde regnet med. Så der står nogen dernede også. Oh, shit. De er da lidt mad, dem her. Og den der. Rundt om hjørnet er det hele der, ikke? Skub skal det være. Kom on, kom on, kom on. Kom on, kom on, kom on. Ah, oh, crap, nå. Alright. There we go. Goddammit, mand! Oh my god, hvad sker der? Hvem er det, der skyder på mig bagfra? Okay! Og den der. Så har vi en derovre et eller andet sted. There we go. Vi skal lige have noget liv. Oh my god. Okay. Kan ikke komme op der, eller hvad? There we go. Remember the laptop under the giant chair with the big hard disk? You got a very powerful upgrade. Maybe you should have something to wipe his disk. Yeah, men hvor sidder han henne, ikke også? Det er jo lidt det, der er problemet. Jeg ved ikke, hvor han sidder, ham der. Vi skal finde ud af, hvor han sidder. Åh, men overhovedet er her, der er ikke noget herinde. Videre. Og den der, den kan vi heller ikke gøre noget ved. Var der noget herinde, vi kunne... Det var kun den der, yes. Seriøst, mand. Der er jo ingenting her. There is a nothing. Hvor var det, vi så ham gutten, den der... Den upgrade der, hvor var det, han var henne? Hvor var det ham med gutten med... Hvad alt det der var? Oh, det var herinde, han stod. Ham dybden der med computeren, det er herinde. Gun cooldown, half max coins, bla bla bla, det har vi brug for lige nu. Vi har brug for at komme op til ham gutten, som havde alt det der lækre gear der. Så vidt jeg husker, så var det heroppe bag i hans stol. Vi prøver lige at løbe op og kigge. Jeg håber, han kan tilbyde mig et eller andet her, fordi... Lige nu... Ej, jeg er svært træt af det her. Det kan jeg godt sige. You want to get in there? Let me check my hard drive. Hvorfor siger du... Og den er det, så må du godt lige prøve igen der. Og den der, så kom vi ind. Ja, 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 ja. Åh. Og vi er i et nyt puzzleområde her, mand. Jamen altså.
Det der med, at man ikke rigtig kan komme videre med at aktivere den. Den aktiverer et eller andet her, I don't know. Den kører ned der, kan jeg se. Der er et eller andet her, der kører ned. Der er noget, der kører ned her, guys. Den kører hele vejen dernede, okay. Vi skal lige op her, så jeg kan se, hvad det er, der foregår. Ja, så skal vi lige tilbage, ikke? Kunne det ikke være fedt, hvis du gad komme tilbage? Så sender vi den afsted. Oh my god, gun splash damage, hvad gør den? Gun personal core splash. Oh. Hvor enormt en date, men jeg kan godt bruge nogle penge i stedet for det der. Det var sgu lidt, det var lidt nederen det der. Jeg havde på lidt penge. Hvad fanden sidder jeg fast i nu, mand? Lad mig. Oh my god, så skal jeg ikke sidde fast i alt muligt børn. Det er da utroligt. Ah, oh man, altså. Ja, selvfølgelig skal jeg da være en, der fucking gemmer sig, mand. Hvad? Åh, hold nu op, mand. Are you bloody kidding me, mand? Men nu har vi den her, hvor den ligesom, når den rammer målet, så eksploderer den, og det håber jeg, det kan gøre en forskel. Vi kan i hvert fald prøve at se, om det eventuelt kan gøre en forskel for os. Jeg tror det, men vi kan prøve at se, hvad der sker. Hvorfor er han bare så bloody open? Det er jo helt crazy. Så det nu. Goddammit, man.
Kom nu, kom nu. Oh my god, man. Oh my bloody god, man. Hvor tog det bare crazy amount of time, man. Hvad skal der ske for det her, man? Det er jo kind of crazy, og så har vi alle de her dejlige mønter, man. Hold nu op, man. Ah, men hvad skal der ske? Hold nu kæft, jeg har aldrig været ude for noget mere sindssygt end det. Ja, hold kæft, det tog lang tid, man. Her er der ikke noget liv her et eller andet sted. Kaktusen er tomme. Jeg tror, kaktusen er tomme. Jeg har brugt alt, hvad der var overhovedet af lækkert liv. Hold nu kæft, mand. Det, så I ikke kan se, det er, at jeg har brugt... Jeg ved ikke, hvor mange forsøg på at ligesom at nakke ham her, duden her. Og hver gang det bare gået galt, så det er bare sådan... Nej, nu er jeg... Men lad os lige få healet op her. Hvad har vi? Vi har 60 mønter. Det er sagt nej, men det er ikke meget, vi fik ud af det. Det er eddermame ikke meget. Oh no, the volcano has erupted. Okay. Ja, men jeg er lidt ligeglad med vulkanen lige nu, fordi lige nu der kan jeg... Jeg har lige slået the beast from the east, mand. Altså, hvad er det, der skal ske her? Hvad står der? Hey, hvad er det for noget her? Noget nyt puzzle area her. Nice. Alright, hvad er det, vi skal her? Lad os se. Okay, vi skal et eller andet ind i den her, går jeg næsten ud fra. Men hvad det er, det ved jeg ikke helt. Det skal jeg lige tjekke på her. Lad os lige se her. Hvad har vi herinde? Vi har en kugle. Og yes. Hvordan får vi fat i den? Kan vi komme op den vej der? Det kan vi nok godt. Og så hopper vi lige ned her. Der vi går, ned her, og så tænker jeg, at vi skal have åbnet den der. Så vil jeg slet kuglen med her. Kan vi tage den sådan der? Det kan vi godt, sådan der. Oh my god, man. Du skulle lige irritere mig her. Jeg er lige i gang med noget, ikke? Sådan der. Rum lidt den anden af, mand. Sådan der. Kan vi komme videre, tak? Kunne det ikke være fedt? Det kunne det da. Ja, det tror jeg nok lige på. Ja, det er. Sådan der. Så tror jeg, vi skal bare have den igennem her. Ja, ja. Hvor er det sådan, den skal hen her? Hvor er det, kom her. Hvor er det, vi skal have den anden her? Skal vi have den op og ligge her? Kom nu her, din... Oh my god, din møgkugle. Hvad er åbnet? Det var den her, der åbnede her. En blå! Please don't tell anyone I'm dating her. Idiot, man. Det var der kom det der. Det må man ikke. Og sådan er det. Okay, hvad gør den der? Secret area. Eller, det var det så ikke. Men... Yes, okay. Så er der noget, hvad er der hernede? Så er der lidt nyt område hernede, kan jeg se her. Men jeg tror, at det kigger vi på i næste afsnit. Jeg kan godt mærke, at den der bossfight der, den har altså taget tingene og energien og alt det der ud af. Fordi hold kæft, jeg har siddet og råbt på skærmen mange gange. De gange, jeg er død herinde, man, oh my god. Så skal vi ikke bare sige, at det var det for den her gang. Jeg håber, du har nyt videoen her. Har du det, så husk at give videoen et like. Vi ses på grillen meget snart. Hej hej.